Ivan arbejder som minibuschauffør i Johannesborg og bor i Soweto. Vi mødte ham på vores rejse i 2008, hvor han var chauffør for os i godt en uge. Ivan var et festligt bekendtskab. Han var altid i godt humør og klar med en kvik bemærkning. Han var begejstret tilskuer til flere af vores koncerter og fuldt interesseret med på vores ture og workshops. Ivan overraskede os alle sammen ved at forlade en af vores koncerter midt under et stille kirkeligt nummer, Sensenina. Det havde rørt ham så meget, at han havde brug for at være lidt alene, fortalte han os senere. For netop det nummer brugte de hans unge dage, når kammerater, der var faldet under kampen mod apartheid, blev lagt i kisten. Bye.